at dambrugerne mere end 80% af deres fisk. Nu skal de mange ældre, som måske ikke er så teknologivante, også have glæde af internettets velsignelser. Med en simpel trykfølsom skærm hjemme i stuen, bliver det nu lige så let at gå på nettet som at tænde for kaffemaskinen. Et lidt tryk med fingeren, så kommer vi ind på internettet. Ja, jeg har jo lidt kendskab til computere fra tidligere, og jeg altid synes, det var meget besværligt, når man skulle have noget frem på skærmen. Og det har drillet mig uendelig meget. Ja, mange ældre føler sig skræmt af computere. Nu får de hjælp af et nyt brugervenligt system, hvor de kan trykke direkte på skærmen og eksempelvis kan sende elektroniske beskeder til venner og familie. Familien er blevet overrasket over, at jeg var så god til at skrive brev til dem. Det havde de jo ikke forventet at få brev sådan lige på en almindelig hverdag, uden nogen særlig anledning. Forløbig er der tale om et forsøgsprojekt i 5 kommuner. Gladsaxe, Lunderskov, Ballerup, Ringe og Aarhus. Hvis det giver positive resultater, og man kan se, at det er noget, de ældre godt kan lide at bruge, og man faktisk også bruger det, så har jeg da ambition om, at vi skal prøve at gøre noget for at få det udbredt. Det skulle gerne være sådan, at der er en vis logik i knapperne, når du... Projektet blev i dag præsenteret for nogle af de første 80 brugere og socialminister Henriette Kjær. Så langt er jeg altså ikke kommet endnu. Hjemme i Højbjerg er Bent Vestergaard Knudsen spændt på, hvad der er dagens ret i lokalcentret. Vi kan se, hvad madplanen er i Viby. Så trykker vi på Viby. Og her kan vi så se, der skal vi have vintergryde med rugbrød. Og så er det jo rimelig pænt. Der er en pæn flad skærm, og der er en meget lille computer dertil også. Men alt i alt, så har jeg været positivt overrasket over systemet. Og jeg tror, det er virkelig et system, som ældre vil få glæde af. Fordi det er så let at arbejde. Det nye system forventes at komme ud til 500.000 ældre i løbet af de næste 5 år. Men allerede nu kan alle aldersklasser og både teknologi